Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg fortæller dig om denne lille fine hjemmesko fra Superfit. Her ser vi en lavet i uld fra Superfit i lilla med pink hjerte. Den åbnes her med velcro. Meget nem at komme i og lukkes godt til. Egner sig rigtig, rigtig godt til en smal pigefod. Så har man et barn med en lidt tyk vrist, er det ikke den bedste hjemmesko at vælge. Sålerne meget, meget bløde og fleksible. Som I kan se her, er der luft nede mellem sålerne, så foden kan ånde. Vær opmærksom på, at hjemmeskoen er lidt lang i størrelsen, så måske lige vælge et nummer mindre, end man normalt vil gøre. Har du lyst til at vide mere om hjemmeskoen, så spørg mig eller kig forbi.